Og ham her gutten, han er så et helt andet humør. Han har æblekinder, og han har falsk hår, og han har pænt tøj på, og så har han sådan et, listigt Mona Lisa-smil, hvor man ikke rigtig ved, om man har lyst til at tyde, hvad det er, han sidder og tænker. Han ser pænt tilfreds ud med situationen. Og det her maleri virker så også som om, at det er malet nogle hundrede år efter det foregående maleri. Han er tydeligvis kommet i bedre humør, og der har været lidt mere overskud i tidsånden. Eller også har han haft et helt andet job end den foregående gut, som tydeligvis havde et tungt ansvar hængende på skuldrene. Så det er jo meget godt at se, at det ikke alt sammen har været dyster fortid, at dengang kunne man også godt have æblekinder og se lidt halvfuld ud i arbejdstiden.